kantineproblemerne... De udnævnte sig selv til de tre turistpolitiske musketærer. Orla Hav, Marianne Jelved og Thorsten Schack Pedersen gav en bred opbakning til at styrke turisterhvervet i Danmark, da Horesta sammen med det øvrige turisterhverv havde inviteret til valgmøde i Aalborg. Jamen, hele ideen med at sætte fokus på turisterhvervet ved at arrangere turistpolitiske valgmøder og debatmøder i hele landet, har jo netop været, at vi får sat fokus på vores erhverv. Det har vi nok ikke været dygtige nok til tidligere, og det er den dagsorden, som vi forsøger at sætte nu. Et af emnerne på valgmødet var momsafløftningsretten. Tal fra Horesta har vist, at det har haft en effekt at hæve den fra 25-50%. Og det tror jeg er afgørende vigtigt for mange konferencer og hotelovernatninger i erhvervsperspektiv, at der får man altså mulighed for at afløfte noget mere moms nu, end man kunne tidligere. Og det betyder, at jamen, så bliver det lidt billigere at afholde de ting i Danmark, og det er rigtig positivt. Der var vilje til at diskutere yderligere afløftning i det nye Folketing. Så vidt jeg har forstået, så har regeringen, den nuværende regering, jo fremlagt et finanslovsforslag, hvor der er en hjælp at hente der. Men lad os tale om det. Jamen, jeg synes, det skal indgå i en pakke, hvor man kigger på, hvad er afkastet for det danske samfund, for erhvervet, og hvad er det, vi sætter til, og er der pæn balance imellem det, jamen så er der jo basis for, at vi kan tage en diskussion af, om det er en farbar vej. De tre politikere var generelt meget lydhøre over for de inputs, som de blev præsenteret for på valgmødet i Aalborg. Ja, vi skal have gjort Danmark interessant igen at besøge. Og det er jo nok den største udfordring, vi har. Derudover skal vi finde ud af, hvad skal der til, for at turisterne føler, at de får en god oplevelse i Danmark. Og det tror jeg, det er klogt, at vi sætter nogle kloge folk sammen og forsøger at lave sådan en slagplan for, hvordan vi får skabt vækst i dansk turisme. Jeg tror, man skal se, hvis man kan se nogle ting i sammenhæng. For eksempel, hvad skal Danmark leve af? Hvis vi skal leve af en intensiv fødevareproduktion, for eksempel, og udvikling af fødevare med ny teknologi og hvad vi er, eller velfærdsteknologi, så er spørgsmålet, kan man kombinere det med kongresser, med markedsføring af den type temaer, som også kan lokke turister til, hvis man tilfører det noget kultur. Altså, hvad skal vi være kendt på? Hvad kommer folk hertil for? Hvad er det for nogle mennesker, vi gerne vil have til? Den dialog, synes jeg, at man erhvervet skal tage med politikerne. Og så lad os se, hvad vi kan finde frem til. Det er jo det, det handler om for os alle sammen. Det er, hvordan får vi skabt vækst i Danmark. Og der mener vi jo, at turisterhvervet i allerhøjeste grad er et af de erhverv, der kan bidrage til at sætte turbo på væksten.